Alt var timet og parat til en højdramatisk afslutning på Superligaen, udsolgt både på Aalborg Stadion og i Parken. Perfekte rammer til kampen om guldet. Velkommen til halvanden time superfodbold. OB kunne klare det selv, men det krævede en sejr over forårets favoritdræber AGF. Brøndby kunne også blive mestre, men kun ved at vinde over FCK, samtidig med at OB satte point til. Sådan var betingelserne før de to afgørende kampe. Guldkampen, guldvalsen i gang. Anfører Ib Simonsen. Henrik Rasmussen. Manden, der regulerer på midtbanen. Kort dobbeltplads, flytter sig godt. Fuld damp på alle kedler. Fra start Erik Bo Andersen. Og netop i luftrummet er OB farlige 8 gange, har det resulteret i scoring med høje indlæg i feltet. Glimrende stukket til Kalifasius. Og hjørnespark. Nøjagtigt 1 minut af spillet. Henrik Rasmussen. Det er Ib Simonsen i luften. Og glimrende afslutning i 2 omgange. Torben Bøje. Og det er Erik Bo Andersen. Og OB er foran med 1-0. OB har scoret. Og scoringen er godkendt af Peter Mikkelsen. Spillet bare 1 minut og 30 sekunder. Og som vinden i dag blæser over Limfjorden, ja, sådan stormede OB'erne frem her. Dem, der synger heltekvadene og vil gøre det hele resten af denne herlige søndag. Erik Bo Andersens 22. mål denne sæson. Og som mange andre på en eller anden måde skøjte ind og passiv. Målmand Lars Windfeldt chanceløs. OB har trådt første trin i guldvalsen. Her er han. Ja, kører på de sidste halvandet minut her på Aalborg Stadion. Der kan risikere at blive en ren filial af paradis, hvis stillingen holder. Den anden vil fortsat 1-0 til OB, der hermed så i dette øjeblik er danske mestre. Og der er god stemning på tilskuerpladserne. De prøver indimellem at lave bølgen, men jeg tror nu, den er bedre ude ved Vesterhavet, trods alt, end den er her, i hvert fald indtil nu. Tøfting. Struk. Så kommer Peter Rasmussen. Han har sammen med Erik Bo Andersen haft et par muligheder her på det sidste. Nu er det Kalifasius, der rykker. Jan Petersen. Og det er igen Kalifasius, mens de dækker Erik Bo Andersen, der jeg tænker lidt med på midten. Og afværget af Akmur. Men noget af det spil, der næsten gør det hele helt elektrisk her på Aalborg Stadion, både på og uden for banen. Det er virkelig højspænding, når de kommer deroppe af. Henrik Rasmussen. Jes Høgh. Og så er der, står der 2-0. Erik Bo Andersen har bragt OB foran med 2-0. Et kanon vristbak direkte op i hjørnet på en løs chance. Hans 23. mål denne sæson. Og guldstøv over Aalborg Stadion. Ingen tvivl om det. Se her igen. Falder ned, og han eksekverer med stor, stor sikkerhed. Og Martin Nielsen kan bare konstatere det, som alle jubler over, der bankes på ruderne her nu. 2-0 til OB. Så igen Erik Bo Andersen, og Peter Rasmussen er med ham. Og han når den. Ja, det er et glimrende ryg. En danser. En balletspiller er han. Og Jan Petersen uhyre tæt på at gøre det til 3-0. Har udspillet Claus Windfeldt, kommer godt op over Struk. Afleveringen. Og godt time-opspring fra Jan Petersen.
De er faktisk væk, begge AGF'erne. Sceneskift til Parken i København. En fyldt festlig skueplads for det nyklassiske lokalopgør FC København mod Brøndby. 36.623 tilskuere. Rekord for Superligaen. Og så kommer presset fra Brøndby, det er Henrik Jensen. Og han har folk ud til venstre, det er Ebbe Sand over for Per Poulsen. Første store mulighed. Spillet 3,5 minut. Brøndbys Ebbe Sand. Og der så vi en betydning af det pres, som de kan lægge. Men Brøndby pressede for lidt, og en taktisk præget første halvleg sluttede 0-0. Og alligevel opførte Brøndbys tilhængere sig pænt. Sådan da. Michael Gjoldbas. Per Fransen. Carsten V. Jensen. Og plads på midten. Michael Johansen. Ui, et forsøg fra Michael Johansen. Og fremragende gennemspillet angreb af FCK'erne. Startede anden halvleg en absolut bedst. 5 minutter spillet af den anden halvleg. Og 3 gode angreb af bølge ned mod Mogens Krogs mål. Det er det sidste her altså med en flugtafslutning fra Michael Johansen. Martin Johansen, Lars Højer og Michael Johansen kommer ind bag om forsvaret, bag om Vilfort. Michael Johansen over for Per Nielsen i anden omgang, og det går den røv til sig med de lange ben. Per Nielsen, han har ikke rigtig folk med fremme, Michael Johansen. Ole Tobiasen. Når han arbejder for sagen. Per Fransen. Og åbningsmuligheder i højre siden også. Nu skal han gerne Per Fransen stadigvæk. Og under Mogens Krogh. Og 1-0 til FC København. Han burde faktisk have spillet ud mod højre, Per Fransen. Men scorer i stedet sit 12. mål. Og nummer 5 i slutspillet. FC København foran med 1-0. Der er spillet 18 minutter af anden halvleg. Og det har så afgjort ved FC København. Der har sat sit aftryk på denne anden halvleg. De har haft chancer. Per Fransen havde en i begyndelsen af halvlegen. Michael Johansen har haft 2, blandt andet en fremragende helflugter. Det er til gengæld en god dribletur fra Per Fransen. Sætter 3 Brøndby-folk af og løfter den over Mogens Krogh. 1-0 til FC København, der har skiftet ud i øvrigt, siden vi var her sidst. Martin Johansen er kommet ind i stedet for Christian Lønstrup. Og samlet er vi 36.623 tilskuere, der ser det her første mål i Parken. Jesper Christensen klar til at eksekvere frisparket. Per Poulsen nåede, der er fløjtet for frispark forinden. Målet annulleret. Dan Eggen og Kim Vilfort i kamp inde på midten. Vilfort støder tilsyneladende sammen med, jeg ved ikke om det er Per Poulsen eller Michael Mio Nielsen. Der Dan Eggen laver frispark på Per Poulsen, og der kommer Vilfort ind i billedet. Han lige stødt sammen med Mio Nielsen. Poulsen der, Dan Eggen der med venstre. Lappen ud. Svend-Erik Christensen går stadig og kigger på sit ur. På midten er der spillet 2 minutter over tiden. Jeg synes ikke, der har været egentlige afbrydelser. Måske lige omkring nogle advarsler. Men der lyder slutsignalet i hvert fald. 1-0 til FC København over Brøndby i Parken. FC København skabte de største chancer og fortjente sejren. Brøndbys angribere var ikke skarpe nok. En skuffelse for træner Ebbe Skovdal. Men alt i alt en flot sæson af Brøndby. Den gule fodbold her fra Vestegnen tog nederlaget pænt, og sølv er skam også ved at feste for.
Og så jublen her på Aalborg Stadion. Ja, den skyldes næsten en ny OB-scoring, havde jeg sagt. I hvert fald er det FCK, der har gjort det. FCK foran mod Brøndby. Og det er Per Frandsen, der har scoret. Så Benny Johansen og Poul Erik Andreasen, de er jo gamle divisionskammerater fra 1972 i det tidligere B1903. De kan nu give hinanden hånd på i hvert fald den forløbige stilling. 1-0 til FCK, 2-0 til OB her. Og OB altså i dette øjeblik fortsat danske mestre. Det er rødt og hvidt, det er dansk, det vi ser her. Og så er det Agur Andersen igen. Og så står der 3-0 til OB. Det er da helt utroligt. De sidste tre Superliga-kampe har han ikke scoret i. Nu gør han det for tredje gang denne gyldne eftermiddag på Aalborg Stadion. Hvad? Ja, hvad siger de? Jens Madsen til venstre. Og her, den gyldne mand, den frisyr. Ja, det skulle man tro, han havde fået til dagen. Eller farven på håret i hvert fald. Se der, lustende frem, de lange kattepoter fra bolden. Prikket, følt ind i netmaskerne. Sådan bruger man sin næsten 2 meter. Og hænderne. Det er næsten himmelsk stræbende ambition er ved at gå i opfyldelse for OB'erne. Ja, 36.000 tilskuere i parken. Vi hører lige her, at det er slut. Det forløses også rundt omkring på tribunerne her på Aalborg Stadion. Der kunne faktisk have været det dobbelte her. Jeg har sagt, der er 50.000 til de to kampe. Der kunne have været det dobbelte, hvis bare de kunne have fået billet. Sortbørshejerne har kronet i dag her uden for Aalborg Stadion, hvor der fortsat står 3-0, og vi kører på de sidste sekunder. Og det er fortsat OB'erne, der har fuld kontrol over begivenhederne her i midten. Poul Erik Andreasen, træneren, der kroner sit store, mangeårigt arbejde i OB med klubbens første mesterskab. Martin Jørgensen. Og der er stående ovationer ned mod deres helte. Fra de 13.400 tilskuere. Peter Rasmussen leger. Fotografer og alle journalister samlet nede omkring OB's spillerbænk. Henrik Vandet. Jeg vil se skuddet her. Og smart detalje af Thomas Berg, der har spillet en stor kamp. Jens Madsen stikker den til Erik Bo. Når han den også? Det gør han. Og på overlæggeren. Erik Bo, han er simpelthen bare millimeter i den her situation fra at udløse tipspladet 40.000 kroner. Jes Høgh. Og det er hvilket punktum fra Superligaen 1994-95. Sat af en af dens allerstørste profiler, Jes Høgh. Har du fortrudt, Jes Høgh? Må de synger den nogen steder? Det tror jeg ikke. I hvert fald. Ikke nogen steder, hvor der bare er en anelse for nu. Prøv at se den der lagt ind i hjørnet. Det lange hjørnet. Perfektionisme. Kunst. En flot afslutning på Danmarks turneringen 1994-95. Og hermed ny 4-0 sejr til OB. Fortjente danske mestre. Målscorerne Erik Bo Andersen i 3 tempi. Han trank blankt med det samme efter 1,5 minutter. Og siden satte han 2 punktummer yderligere inden Jes Høgh, som her for omfavnelsen af Poul Erik Andreasen satte det endelige punktum og gjorde OB til danske mester for første gang i klubbens 110-årige historie. Og nu er vi klar til at stille direkte om til Nordjylland. Det meste af Aalborg er faktisk lige nu i gang med at tørlægge i Jomfru Ane Gade. Hvor både er stemningen, Morten Stig Christensen? Kan næsten ikke beskrive sig op. Det er helt fantastisk. Det er faktisk ikke kun på banen, tror jeg, at OB er blevet mestre. Det er faktisk hele byen, der fejrer et mesterskab, som klubben i den grad har fortjent. Det må man sige. Sale Jomfru Ane har smidt kyskhedsbæltet. Der bliver festet, der bliver drukket, og der er gang i den heroppe. Og der har vi så en Torsk. Spillerne er lige kommet hernede til, at de er klædt i nogle mærkelige gule kapper hernede. Hvad er det for en kappe, Søren? Det ved jeg ikke. Altså, man er parat til at gøre som helst for sponsorer lige i øjeblikket. Kan du beskrive, hvad der er sket her på vejen? I har været fragtet rundt i byen, I har været på Rådhuset. Hvad sker der i Aalborg i øjeblikket?
Altså ja, nordjyder, de er normalt besindelige mennesker. Det er det ikke i dag. Der fejrer de altså. Og de er utrolig glade for, at vi har vundet det DM. Og selvfølgelig er det vi også. Jeg har aldrig vundet det nogensinde før. Hvorfor er det, hvor der gået så lang tid, og hvorfor skulle det ske lige nu? Det kan du takke Poul Erik for. Fordi han har gjort et utroligt stykke arbejde med 13 mand i år. Og det betyder alt. Men hvad er det, der gør Aalborg og AaB til noget specielt, ganske særligt i år? I har stået for noget flot fodbold. Det er hårdt arbejde gennem 4-5 år, hvor Poul Erik har haft nogle idéer om, hvad han ville med holdet. Og det har han fået gennemtrumpet i år, og det er vores resultater. Hvad siger du til det, der sker her i Jomfru Anegade og hele Aalborg i øjeblikket? Jeg har aldrig holdt det op. Vil du kalde Aalborg for fodboldby nummer 1 i Danmark nu? Nej, det vil jeg ikke. Jeg er rimelig fornuftige mennesker nordyder normalt. I aften, der bliver der kul på. Er det noget, der skal bygges videre på, det her? Er det en enlig svale, eller skal der gå 110 år, før det sker igen? Hvis det går 110, så er jeg i hvert fald ikke med. Og jeg vil gerne have støvlerne på næste gang, vi vinder, så jeg vil gerne med. Det glæder vi os så til. Vi skal smutte tilbage til Odense til Kim Fogh igen. Den store anfører for AaB. Og her, danske mestre, 1994-95, AaB. Ja, der er guld i både mund og øjne hos alle her på Aalborg Stadion. Den endelige konklusion på en flot sæson. Også et hold her med designere som Jes Høgh her, der virkelig har løftet spillet op på et andet niveau. Noget, som man måske nok kan sige, i Danmark senere år har der været en vis nærhed for den type spillere. Men her var de i hvert fald en masse flydende hen over Aalborg Stadion, sugende guldet til sig. Og der er virkelig gang i den nede på græsplænen. Men alt ser også her ud til at være under kontrol af de kontrollører, dem der er sat til at holde sikkerheden. Og de kan også roligt, eller lige så godt smile til hinanden, for de kommer til at feste alle sammen senere på dagen med hinanden. Et norsk flag blander sig, måske en flofan, men det ligger ned. Hatte som guldkapsler. Guldsang fra mere end 13.000 struber. Og jeg kan fortælle dem, der er sket meget her på det sidste. For eksempel er benzinpriserne blevet nedsat i hele Nordjylland de næste par dage. Andre supermarkeder og andet har nedsat priserne. Vi laver rabatordninger. Det kan fodbold altså også føre til. Poul Erik Andreasen med pokalen. Og så er der mere guld. Og så får Erik Bo Andersen muligheden for at skifte Apollonarisen ud. Med champagne. Ja, alle vil til. Alle vil være med. Alle vil smage på dråberne. Vi har i hvert fald nyt det, der blev sendt ud for øjnene af os i dag. Øjnene, ja, de vil måske næsten begærlige efter mere, men flot var det. Og 4-0, mere fest stemningsmæssigt kan man næsten ikke lave en afslutning. Det var virkelig en konklusion, en fascinerende flot konklusion på sæsonen 1994. Danske mestre, AaB. Vi siger tak for denne eftermiddag med guld i øjnene også. Vi er tilbage igen kl. 20.35.